Han er stærk med de knæ, ikke? Jeg kunne godt se, at han var virkelig stærk med de knæ. Men
ham der. Jeg rystede lidt. Ja, han ramte mig på et tidspunkt med en hook, hvor jeg går tilbage. Jeg kunne se, at du blev rystet der. Ja, så tændte jeg. Så jeg råber faktisk til dig. En af kvinden.